God dag. Det er godt at se jer så mange i dag. I torsdags, der fik jeg den første udmeldelse. Og så kom nummer to i, hvad er det, i mandags. Jeg blev så mere og mere nervøs. Det er så. Men jeg har så ikke fået flere siden i mandags. Det er godt. Det er altså, halvdelen af holdet mangler jo næsten sidste gang til det. Så sådan. Jeg var lidt skræmt. Vi skal snakke logistik i dag. Det vil sige, nu er den tid, hvor det er bare mig, der snakker, den er forbi. Det er jeg, der skal til at regne. Og hvis I er bange for matematik, så får vi lige det fjernet i dag. Fordi matematik, det er ikke svært. Det er bare at sætte tal ind i en formel. Altså, det kalder man det at finde ud af. I hvert fald, når vi er færdige. Vi har sådan en kurve her. Nogle, der hedder Boston Consulting Group, de har tegnet. Den hedder PLC-kurven for Product Lifecycle. Og hvad tror vi på, at det bliver som helst produkt? Vi har en introduktionsfase. I den introduktionsfase, det er vores opgave at sørge for, at det er tilgængeligt ud hos kunderne. Vi skal sørge for, at det kommer til at passe ind i det udvalg, som kunderne kan købe på markedet, så når kunderne er interesseret i at købe varer. Så kommer vi ind i en vækstfase, hvor kunderne begynder at acceptere det her produkt. Når vi er inde i vækstfasen, så det eneste, vi skal sørge for, det er, at det er til stede. Så selvfølgelig det virker. Hvis det ikke virker, så får vi ikke solgt vores produkter. Så på et andet tidspunkt, så kommer vi til modenhedsfasen, hvor der er andre produkter, der begynder at gå ind og overtage det her behov. Hvis der er det, så skal vi sørge for at spare så meget som overhovedet muligt, være så omkostningseffektivt som overhovedet muligt, og malte markedet. Når vi så har gjort det, så kommer vi til tilbagegangsfasen. Og i tilbagegangsfasen, der skal vi finde ud af, hvor længe gider vi have det her produkt. Og så skal vi finde ud af, hvornår skal vi aflive det her produkt, og så lade nogle andre produkter overtage markedet i stedet for. Den her kurve, den har en bagside. Og bagsiden, den tegner man sådan her. Så starter man med et spørgsmålstegn, der svarer til introduktionsfasen. Alle de produkter, vi har, der ligger her, de produktområder, vi har, der ligger her, der kigger vi på, hvad er det for nogle nye produkter, vi har, som vi overvejer at sætte ind på markedet. Vi skal altid have noget nyt, sådan at når nu vores produkter de kommer til udgangsfasen, så har vi et nyt produkt, der er klar til at overtage det her marked. Hvis det går rigtig, rigtig godt, og vi kommer til at vokse, fordi på den akse her, der har vi relativ markedsandel. Og på den her op, der har vi markedsvækst. Nu peger jeg opad. Hvis det går godt, så får vi en stjerne. Og stjerneprodukt, det er det produkt, der bare kører opad her. Det skaffer os markedsandel. Udover det skaffer os markedsandel, så er det et marked, der er i vækst. Det vil sige, det skaffer os også indtjening. Når vi så kommer herned, den hedder cash cow på engelsk. En malkeko på dansk, cash cow, betyder, at vi malker penge ud af den. Når vi malker penge ud af den, så er det jo fordi, den her, den giver et kæmpe stort likviditetsmæssigt overskud. Det likviditetsmæssige overskud bruger vi til at finansiere vores nye produkter. Så på et eller andet tidspunkt, så bliver det til en hund. Og en hund, det er sådan en, man har ude på landet. Ikke sådan en byhund. Sådan en hund, man har, når den ikke gider at løbe efter køren mere, så tager man riflen og siger bang. Og så har man valpen i stedet for. Så vi aflever den den dag, den ikke længere giver overskud, eller står i vejen for en af de andre. Det der er vores ønske, det er jo, at når vi har sådan en PLC-kurve, så kan vi tage et nyt produkt og bygge ovenpå der. Og når vi så er kommet op på toppen af det, så kan vi tage den næste generation, og så bygge ovenpå der. Kan I huske, at engang var noget, der hed Walkman? Det var sådan en rigtig kassettebånd i. Så kom der en Discman, den her Walkman, der var ved at døde. Det vil sige, Walkman, den kom ind i mange forskellige versioner, der blev mere og mere avanceret. Så kom Discman. Nu er der sådan nogle elektroniske dimser, hvis folk ikke har en telefon i stedet for, hvor det hele der er i. Men der bygger man den der med, at man forsøger at få markedet til at vokse samlet set, og få flere og flere til at købe. Den her er også bygget af Boston Consulting Group samtidig med PLC-kurven. Vi har bare det problem, at det faktisk kun er en teori.
Vi har faktisk det problem, at vi har et produkt, der aldrig nogensinde er begyndt at flade ud. Coca-Cola er siden 1800 og et eller andet, hvor vi startede, fortsat med at vokse. Kan man have et produkt, der bare i al evighed bliver ved med at stige? Nej, det kan man ikke. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver vi klogere. Altså, prøv lige, når nu vi har taget liv af alle ryger, så tager vi æbleknaskerne som de næste, fordi de larmer. Og så bliver det cola-drikker, der bliver taget som nummer 3, fordi man dør også af fedme. Og man bliver, undskyld, hvis der er nogen, der har cola, man bliver fed af cola. Jeg har brugt min i dag. Men chefen, markedsdirektøren for Coca-Cola, han siger, han ved godt, hvornår han stopper med markedsføring. Den dag, når man installerer en køkkenvask, så har man 3 haner. Koldt vand, varmt vand og cola. Så behøver man ikke markedsføre sig mere. Vi har 3 haner nu, hvis man laver moderne køkken. Vi har koldt vand, vi har varmt vand og kogende vand. Nej. Men bare ikke colaen. Det kommer. Måske. Det vil Carlsberg gerne have, men Carlsberg har faktisk lige droppet den der, de havde med hjemmefustager. Den blev et stort flop. Bare fordi de fleste koner, de har et eller andet problem med, at man har sådan 4 fustager, der ligger inde i køleskabet. For de skal ligge der i minimum 24 timer, før man stopper dem i. Så de er jo nødt til at lægge på køl. Det er der nogle koner, der ikke forstår. Jeg ved ikke hvorfor. Hvad er logistik? Hvorfor skal vi finde os i, at kunderne de bare stiller større og større krav til de produkter, vi kommer med? Henry Ford, god gammel mand, der laver samlebånd. Han udtalte om sin bil. Den her bil kan fås i alle farver, kunderne ønsker, så længe de vil have en sort. Og laver den kun i sort. I dag har man fundet guldfarven i San Micra. Det er da grimt. Og der, de har ikke tænkt på gensatsværdien. Men når kunderne de lige pludselig begynder at finde på alle mulige mærkelige ting, de gerne vil, så er vi jo nødt til at følge med, hvis vi vil sælge noget til kunderne. Kan vi reducere vores priser? Kan du forklare det til de folk, der har til opgave at nedbringe alle vores lager? Jo. Det er meget, meget nemt at nedbringe lageren. Det er bare at sørge for, at I kun har én model. Ja. Men og hvis den, så punkt, hvis den punkt den så ikke passer til opgaven, jamen, så må man bygge opgaven om, så den passer til punkten. Det er SAP har gjort det. Udover dem, man sætter gennem KMD, så har SAP i resten af verden, der har de valgt at sige, at vi har en løsning. Hvis jeres virksomhed ikke passer til løsningen, så må I ændre jeres virksomhed, så den passer til løsningen. Vi har business intelligence indbygget. Vi ved, hvordan man driver virksomhed. Jamen det. Det er da ikke fysisk muligt at lave en pump, der leverer 5.000 liter, og så laver en, der leverer 1.000 eller 500 liter. Det er da meget, meget nemt. Den, der leverer 5.000 liter, den kan også levere 100 liter. Det skal bare skrues en lille smule ned. Jamen, så er du ikke nede i en kostreduktion. Nej. Og det er jo det, der er problemet med de der større kundekrav. Og det, der er endnu værre, det er, hvis vi herover har den der, at kunderne de faktisk også forventer at få den, når de har bestilt. Prøv at tænke, hvis kunderne de bare ligesom på et skibsværft, man går ind på et skibsværft og siger, jeg kunne godt tænke mig et skib. Så siger de, det er okay, hvorfor skib kunne du tænke dig? Det skal være 127 meter langt, og det skal kunne sejle i polarhavene. Så siger de, fint, sådan et bygger vi. Og så venter man de 3 år, det var at bygge skibet. Men det kan man da ikke ret mange branche. Men det er fordi, vi har vendt kunderne til, at man kan få varen med det samme. Hvis kunderne er vendt til, at de kan få varen med det samme, så er vi nødt til at have på lager. Hvad mindre det er softice? Prøv at forestille dig at gå ind i en forretning og købe en softice, så vender hun sig om og tager en hen fra hylden. Og så siger, værsgo. Så vil de fleste nok gå igen. Så altså, vi skal finde ud af, hvad er det for nogle krav, kunderne de stiller. De der konkurrenter, de er godt nok træls. Jeg er rigtig, rigtig gammel. Så jeg kan huske dengang, den første Fakta åbnede i Hirtshals.
Og folk de grinede af den der faktor, så sagde, de kører varerne ind i forretningen på paller. Og så lader de bare palleren stå ind i forretningen. Og så var nogen svar, ja, og så er det 200 billigere end der i brusen. Hvor meget jeg sælger brusen, og hvor meget jeg sælger fakta. Det jeg konstaterer, det er, at der er rigtig, rigtig mange bruser, der er lukket. Og der er rigtig, rigtig mange fakta, der er åbne. Og Lidl og Aldi og Alta og hvad sådan en mærkelig firma, de hedder. Så kunderne presser priserne nedad i rigtig mange brancher, fordi der er større konkurrence. Miljøkrav. Er der nogen af jer, der er rigtig rabiate? Foreningen af rabiate husmødre, de tager hver eneste gang, de er færdige med at handle, så står de for enden af kassebåndet, og så river de pappen af cornflakesen, fordi der er jo en pose indeni, og så behøver man ikke slippe alt det overflødige med emballage med hjem, og så når forretningerne de bliver tvunget til at rydde op efter det her, så vil de kæmpe for at afskaffe det. Der er ikke ret mange af dem. Men vi stiller også som forbrugere krav til miljøet. Vi køber miljørigtige ting. Men det er vi også nødt til at tænke ind i vores logistikkæde. Økologi måske endda. Det der globalisering. Det er trælst. Det er trælst, hvis man ikke er den bedste. Hvis man bare er den bedste, så er globalisering fantastisk. Fordi så er der ikke nogen, der kan konkurrere med os. Men hvis der er nogen, der kan konkurrere med os, så bliver vi også presset, at der er andre, der kan producere den vare, vi vil sælge, opfylde det behov, vi vil. Og så er det gode, øge leverandørsamarbejde. Men det skal vi også håndtere. Og sørge for, at det indgår i vores logistikkæde. Hvad er forskellen på et materialeflow, og så et værdiforøget materialeflow? Men det er ikke der, hvor man sådan bearbejder det, så værdien ser. Jo, vi kan enten bearbejde det som en fysisk vare, eller så kan vi bearbejde det ved at tillægge det en informationsværdi. Hvilke sukkerroer indgår i jeres cola? Værdiforøget sukkerroer. Det er det da i hvert fald. Altså når man ser på, hvad en sukkerroer bliver afregnet til ved landmanden, og så hvad en der cola koster, så er det meget værdiforøget. Hvilke druer er jeres rødvin? Altså, dem, der drikker bellervin, de ved det ikke. Men resten af dem, der drikker vin, kan godt sige, om det skal være en Shiraz, eller hvad nu sådan en drue den hedder. Og så ved man, hvad det er for en drue, man må drikke til hvilket slags kød, eller sådan et eller andet mærkeligt. Når så står det på etiketten, den her vin er god til fisk, så er det vist hvidvin. Detaljer. Men vi forsøger hele tiden at få det her til at have en højere værdi for kunden. Hvis kunden er villig til at betale 2 kroner mere for en flaske vin, fordi der står på, hvad slags kød den er god til, så er det en meget, meget billig måde at få kunden til at betale 2 kroner mere. Og det er jo det, vi forsøger hele tiden igennem den her kæde at gøre varen mere værd for den kunde, der står herinde. For rigtig mange virksomheder, der lykkes det jo, fordi de kan skabe overskud på deres virksomhed. Så kører der et informationsflow frem og tilbage. Som leverandør vil vi gerne vide, hvad kunderne efterspørger. Som landmand, det er det aller værste. Det var 3 eller 5 år at omlægge til økologisk drift. Og hvis jeg skulle få den skøre idé at omlægge til økologisk drift, hvornår skal jeg så gøre det? Er det et passende tidspunkt nu, eller skal jeg vente 5 år, eller skal jeg aldrig nogensinde gøre det? Hvis jeg ved, at kunderne de i fremtiden vil efterspørge mere og mere økologiske produkter, så vil jeg overveje at omlægge. Men så ved, at det der økologiske, det er jo kun givet. Nu kommer kunderne til fornuft, og så kommer tilbage til rigtig mælk. Så vil jeg aldrig nogensinde omlægge. Men de der informationer skal jo hele vejen tilbage igennem kæden til den første leverandør. Vi skal vide, hvordan vi styrer vores indkøb, hvordan vi styrer vores produktion, hvordan vi styrer vores distribution. Men så skal vi styre vores lager. Det er det, vi vil i dag. Primært.
Men logistik, det er bare planlægning, koordinering og styring af varestrømmen, og så informationsstrømmen. Og informationsstrømmene er noget af det, der også giver værdi. Så de er lige så vigtige som varestrømmene. Men det er både vores leverandører, vi skal styre. Det er vores virksomhed med produktionen og vores interne lager. Og så er det vores kunder. Hvis man kan styre kunder. Herhenfra. Det er her trækken kommer. Kunden har et behov. Det behov kunne vi godt tænke os at dække. Når vi gerne vil dække kundens behov, så må vi jo producere et eller andet, som sørger for, at kundens behov bliver dækket. Så er der nogle modeller, der handler om afsætning. De der modeller, der handler om afsætning, det handler om, hvordan får vi fortalt kunden, at vores varer kan dække deres behov. Når vi har fortalt dem det, så begynder de at efterspørge vores varer, eller acceptere at købe den i hvert fald. Vi skal styre, hvor meget skal vi købe hjem, sådan at vi kan producere, sådan at vi kan sælge. Alt det, der foregår hernede, der skal vi styre på mængder, tid, kvalitet, information. Hvis nu vi er rigtig, rigtig flinke, rigtig, rigtig fornuftige, så sørger vi for, at leverandør har styr på det samme. For vores leverandør har styr på, hvornår de skal levere noget til os, så kan de levere på det rigtige tidspunkt. Kan man bare fortælle ens leverandør alt? Det kunne være farligt i hvert fald. Fordi så kunne det jo være, at leverandøren lige pludselig begyndte at handle med kunden. Kender I Shell? 1990, der var det rigtig, rigtig moderne, at man satte sit fyr til telefonstik. Så en gang i døgnet, så ringede telefonen eller fyr op til Shell, og så sagde jeg, hvor meget olie det har brugt. Og det vil sige, når jeg skulle have fyldt olie på mit oliefyr, så var det ikke noget, jeg selv ringede og bestilte længere. Det klarer oliefyr helt automatisk, og så kom Shell og fyldte op. Så kunne jeg begynde at kigge, når nu de fyldte op, så manglede der ikke 1500 liter. De kom måske, når der manglede 900 liter og fyldte ind. Men det, der jo bare handlede om, det var, at da de samtidig havde aftalt en konto med mig, så jeg bare betalte det samme beløb hver måned, så var jeg ligeglad, når jeg fik fyldt på. Og så kunne de tage hele skydebanevej på én gang. Og det var meget, meget billigere for dem, i stedet for at jeg ringer og så sagde, jeg er ved at løbe tør for olie, jeg vil gerne have noget i morgen. Så kunne man købe til alle kunderne i et område på én gang. Det var smart, som den ene ting. Så hver gang mit fyr det gik i stå, så ringede de selv ind til Shell og sagde, jeg er gået i stå. Og så ringer de kl. 7 om morgenen og siger, prøv at trykke på knappen. Første gang de sådan, hvilken knap? Jeg prøver lige at kigge på det, der er én knap. Og det var der virkelig. Så når man trykker på den, så sagde hun i den anden ende af telefonen, jeg kan høre, det gik i gang. Og så var det overstået. Og så næste gang, jeg kan høre, det ikke gik i gang, siger hun så, Palle han kommer om lidt. 5 minutter efter, så ringer han på døren, udenfor der står Palle. Og Palle han siger så, han er jo leverandør, han er VVS-mand. Han siger så, jeg kigger lige på dit fyr, 5 minutter efter, så kører et fyr, og det er jo godt. Så da Palle han har været der et par gange sådan hen over 10 år, så lige pludselig så går fyret i stå. De ringer, og fyret går ikke i gang. Og så siger de, Henning han kommer om lidt. Og da Henning han så kommer 5 minutter efter, hvad blev der af Palle? Jeg selv har opsagt samarbejde med Palle. Den leverandør, der lå hen bagved, havde egentlig overtaget hele værdikæden. Så at Palle, han ikke synes han ville opføre sig ordentligt, eller han ville have for mange penge, eller et eller andet. Det gjorde jeg bare, de skiftede ham bare ud. En anden pumpefabrikant end Esben, der hedder Grundfos, de havde på et tidspunkt en tanke, der sagde, at alle kæmpestore pumper, de skulle have deres egen modem eller deres egen IP-nummer. Og når pumpen den så begyndte at være ustabil, så skulle den bare automatisk ringe til, til Grundfos og så sige, nu er jeg ustabil. Og så kunne der komme en mand og sige, nu skifter jeg lige din pump. Eller ordner din pump, eller hvad man nu gør med sin pump. Det var bare alt for dyrt dengang. I dag,
den vildt som en stor virksomhed med mange anlæg. De har jo en alarm, der sidder på vandet rum, der fortæller, hvornår der er noget galt, der så kører ind igennem deres CTS-anlæg, eller AIA-anlæg, eller hvad nu sådan noget, det hedder. Og så gør den opmærksom på, at nu er der et problem, så kan komme teknikere hen over det. Prøv lige, når ham der ikke længere beslutter, hvem der skal komme, men den der har stillet infrastrukturen til rådighed, så begynder det jo at virke. Fordi så er man sikker på, at kunden kommer. Det er jo værdiforøgelsen, at vi kan sørge for, at kunderne, de bare helt automatisk handler ved os. Hvis man kan det. Skal en bil kunne køre? Behøver sæderne at være færdigsyge? Ferrari har haft et problem i nogle år med, at sæderne de var ikke helt syge færdige. Ferraris kunder anså det ikke for et problem. Ferrari er ikke sådan, at det er en allerbilligste bil. Hvad må en bil koste? Tata Nano. Den eneste rigtige bil. Der er kun ét problem med den. Den kan ikke blive godkendt i Europa, fordi i Europa der forlanger vi crash test. Den har CD-afspiller i luksusmodellen. I grundmodellen er der kassettebåndspiller. Den sælges kun i Indien. Det der med pris og funktionel kvalitet. Prisen, den er faktisk ikke afgørende. Prisen, den er medbestemmende. Prisen, den gør, at vi ved, hvilke biler vi kigger på. Det er jo derfor, en VW Passat og en Peugeot 508 og en Opel Insignia og en Citroën C5, de koster det samme på nær 10-15.000 kroner. Det er jo fordi, det er jo bare den prisklasse, man så kigger på. Så er der den tekniske kvalitet. Altså jeg havde engang sådan en Peugeot 807. Kæmpe stor bil. Og den var rigtig, rigtig fed. Så når man slog de lange lys til, det var sådan en blød fransk kontakt. Man vidste aldrig, hvornår der var tændt og hvornår der var slukket. Så det er lidt træls, når man kommer kørende et eller andet sted. Det samme, min nuværende Peugeot 208, når jeg kommer kørende et eller andet sted, hvor der kommer lige en lastbil, og så giver mig masser af vand, og så jeg tænder for vinduesviskeren, så kan der godt gå et par sekunder, før de reagerer. Altså, så drømmer jeg mig tilbage til min Golf, hvor når man trykker på armen, så kommer vinduesviskeren. Og jeg blikker. De der ting skal vi jo finde ud af. Hvad er afgørende for, hvad vi vil købe? Så er der logistisk kvalitet. Hvornår får vi det leveret? Er der nogen af jer, der nogensinde har hørt om SMC's værksted i Aalborg? Har I hørt positive ting om det? Det er jo grimt at stå og sige sådan noget. Jeg har en kollega, der kører til Viborg for at få serviceret sin bil. Fordi hun ikke kan lide SMC. Det er da grimt. Hvis de der ting ikke er på plads, så handler man bare et andet sted. Så derfor så er det jo afgørende, at vi har styr på alt det her, så er kunden til sidst er tilfreds. De der ting kommer vi til at arbejde rigtig, rigtig meget med i de næste kapitler i bogen. Hvor lang tid må det tage at levere et par sko? En dag. En dag? 5 minutter, vi skulle hente på lagen. Nu er jeg jo igen meget, meget gammel. Og tænker på den gang, jeg blev opdraget til, hvordan man købte sko. Så gik man ned i skobutikken, så kiggede man på et par sko. Og så hvis de passede på fødderne, så sagde man, dem vil jeg have. Og så var det overstået, og så havde man købt et par sko. Når man skulle købe tøj, så kunne man godt købe det i Dals Varehus. Men det var ikke så godt. Så man gik ned i tøjbutikken. Prøv at bukser. Det blev man nemlig tvunget til. Og så når man prøver det, så sagde han, det vil jeg have. Og så var det overstået. Det der med postordretøj, det kan man da bare ikke.
Men så er der nogen, der siger, en postråd er tørt. Det er der dagen efter. Når man har sat alle fluebenene, så dagen efter, så kommer posten med en pakke fra Zalando eller Smart Guy, eller hvad nu sådan de hedder. Så har man det hjemme i stuen, soveværelse, hvor man nu prøver tøj. Så prøver man tøj, det man ikke kan lide, det pakker man ned i pakkekassen igen, sætter den dertil hørende retursted på, afleverer den ned på posthuset. Og så afleverer man det, man ikke kan lide, og beholder det, man kan lide. Så hvis man sådan er lidt i tvivl om, hvor, altså, jeg ved aldrig, hvilke bukser jeg skal have, det måler han hver gang. Og når så han har målt det, så får jeg de rigtige bukser. Men hvis jeg skulle bestille på den måde, så enten så skulle jeg selv købe et målbånd, eller også så skulle jeg prøve det hen over en 3 dage, indtil jeg får de rigtige bukser. Det var bare 3 forskellige sørger. Det var avanceret. Den havde jeg ikke tænkt over. Men det er selvfølgelig rigtigt. Så skal han gøre det samme med længe, så bliver det lige præcis mange forskellige på bukser. Ja, og hvad så? 3 liter, 3 længder, så er det nu. Hvis du kan bestille det hele, så får du ikke regning, før du har sendt det naturligt du have efter en periode. Så faktisk alle varer lige ude og hænge, uden at betale noget. Så får du lærte en personlig prøveordning. Du kan også bruge den i byen, så sætte tilbage. man kan også trække sig op i tøjbutikken og så sige, ja, jeg skal have par i den størrelse. Det virker også stadigvæk. Men leveringstid, hvad er vigtigt for kunden? Det, der er vigtigt for kunden, det er det, vi skal forsøge at opretholde. Leveringsevne. Som den ene bager sagde, der kommer en ind og siger, hvorfor skal I have 5 kroner for at rundstykke? Hvor på den anden side, der koster det 4 kroner. Så siger bageren, så køb dem over på den anden side. Jamen, de er udsolgt. Ja, når mine er udsolgt, så koster de kun 3 kroner. Den der leveringsevne, hvis vi ikke er i stand til at levere det til kunden, så bliver det ligegyldigt, at vi har styr på resten. Leveringssikkerhed. Rigtig, rigtig mange af dem, I handler med i jeres erhverv, de kigger der på, kan vi stole på, at det kommer hver gang? For hvis det kun kommer hver anden gang, så vil de hellere finde en, hvor man kan stole på, når man har bestilt noget, så kommer det dagen efter. Det der statistik, når nu I leverer 100, hvor mange af dem er så i orden? 100. Ja, når Desmond, I leverer 100 pumper, hvor mange af dem er så i orden? 100. 100? Jamen, når nu I får, hvad hedder det, 2.000 pumper, og så udtager en stikprøve på 20, for at konstatere, at de er i orden, hvor mange kan man så regne med i orden? Der, altså, hvis nu det er pumper, der kan levere 5.000 liter i timen, så kan det jo godt være, at alle sammen de kvalitetskontrollerer, så man er sikker på, at alle sammen de virker. Så er der jo ikke noget problem. Men det der, hvor mange tandstikker må have lov til at være defekte i en kasse med 1.000. Når I køber en pose med 5 kilo kartofler, hvor mange kilo kartofler må så have lov til at være smatte, før I går ned i butikken og så siger, det er for ringen. Altså jeg har sådan, at hvis alle 5 kilo, de skal smides i skraldespanden, så smider de 5 kilo i skraldespanden. Og jeg går ikke ned i forretningen med dem. Så de gider ikke 5 kilo kartoffer. Som koster jo løn herude. 15 kroner. Vi skal finde ud af, hvilken kvalitet efterspørger kunden, og hvad kan vi slippe afsted med? Hvor stor fleksibilitet skal vi have? Det der firma, der hedder Vrist, Lærke, hun er her ikke. Hvis nu man ringer op midt fra Atlanterhavet, så siger, jeg mangler. Så siger de, det er i orden. Du får. Og så kan man levere det. Men det er jo fordi, de vil være kæmpestore. Hvor mange informationer med kunden her om varen? Ved I, hvor meget Stadsing fortæller om hver enkelt vare? De har sådan en produktblad, der nogle gange fylder 4-5 sider, hvor der står hver enkelt ting, der er i. Det er et lovkrav. Ja. Det er et lovkrav, fordi hvis man skal gøre rent erhvervsmæssigt, så skal der stå en map, som man kan gå hen og tage ned, og så sige, det jeg lige fik i øje, er det farligt? Det skal man læse, før man finder ud af, hvordan det sviger, fordi
man skal finde ud af, man skal bruge vand, eller man skal bruge noget andet, og skylde ud. De der ting skal vi have styr på, fuldstændig styr på. Hvad koster det at styre det? Hvilket materialeflow skal vi have? Kan I huske det der F-16 fly, der var i Syrien, Afghanistan, langt væk, hvor flymekanikere, de var rigtig, rigtig træt. Fordi flymekanikere, de sagde, vi har ingen reserve. Det er da rigtig, rigtig træls at stå i krig, og så ikke have reserve. Det skal da have flyet krig, og ikke have reserve. Jamen, det holder de op med på et tidspunkt. Når det er flyene, der mangler reserve. Men der er man da nødt til at have styr på det. Men virksomheden, der ikke har styr på deres materialeflow, holder lynhurtigt op med at være virksomhed. Hvor mange lager skal vi have? Lars Larsen, han ejer Jysk Tænkningslager. Så ejer han Ilva og Idémøller. Jysk Tænkningslager og Ilva har kæmpe store problemer med at styre deres logistik. Med at levere varerne til tiden, fordi de har fået en ny materiale eller en ny logistikløsning, der bare ikke sørger for, at varerne er hjemme. Det er en ting, der er slemt. Men den anden ting, der er slemt, det er, hvis varen så kommer hjem bagefter. Prøv at tænke at få en container med havemøbler nu. Det vil skabe lykke alle steder. Hvor skal vi have dem til at stå indtil næste år, og kan man overhovedet sælge de møbler, der var moderne i år, næste år? Havemøbler måske. Hvad koster det? Det skal vi også have styr på. Så det er sådan nogle små problemer, vi har, når vi skal styre logistik. Vi vil gerne have styr på vores leverandører. Det, vi skal styre selv, er indkøb, produktion og salg. Og så vil vi gerne forsøge at styre leveringen til vores kunder. Lad os nu have en servicevirksomhed. Hvordan ser det ud for en bank? I rigtig gamle dage, dengang jeg var dreng, der havde man sådan nogle sedler og sådan nogle metaldimser. Man kaldte mønter i en bank. Man kaldte det penge. Man har egentlig styr på, at man havde de der penge. Nu om dagen, det værste, der kan ske, det er, at hvad hedder det, hvis man køber en bil til 500.000, og man ikke må betale med dankort, fordi det kan afvises, hvis det er over 5.000. Så ringer man ned i banken og siger, jeg vil gerne have 500.000 i kontanter i morgen. Så går de i panik. Min bank, der står på døren, vi har ingen kontanter. Det er en pengeløs bank. Så må man gå andet sted hen, hvis man har penge. Jeg kan sikkert bestille dem, og så kommer hen dem. Men de skriver på døren, men det er også for at undgå røvere, at det er en pengeløs bank. Så de har ikke styr på, altså de har ingen penge længere. Det eneste, de har, det er, de har nogle medarbejdere, de skal have styr på. Hvor lang tid tager det at oplære en bankmand? Og der i de rigtig gode gamle dage, man skulle kunne tælle til 10, fordi man havde 10 sædler i hver bundt. Når man så havde 10 bundter, så var der et stik om. Så hvis man kunne tælle til 10, så kunne man komme til at sidde ved kassen i banken. Og det er rigtig, rigtig groft at sige det på den måde, fordi det var højt estimeret job at sidde ved kassen i banken. Men de jobs findes jo ikke længere. Så bankfolk, det er jo måske 2-3 år, før de er fuldt funktionsdygtige. Med de kunder, som de skal rådgive og tjene penge på. Det, der er svært at styre der, det er jo, hvor lang tid det tager at uddanne folk. I revisionsbranchen, fra man starter, og så til man er statsautoriseret, der går det sådan 5-7-10 år. I hvert fald, inden man er part. Det er der lang tid, man skal have styr på, og hele tiden sørge for, at der kommer penge ind fra kunderne i den tid. Så problemstillingen er ikke mindre. Problemstillingen er bare lidt anderledes end i en produktionsvirksomhed. Hvis nu vi har en fabrikationsvirksomhed, så bruger vi nogle komponenter. Vi bruger også nogle materialer,
materialerne bliver også brugt til komponenterne. Og så til aller sidst, så bliver det udvundet noget jern et eller andet sted. Det der er upstream, op af floden, op imod kilden, det har vi jo styr på. For det er jo vores ingeniører, der ringer til deres ingeniører, der igen ringer til deres ingeniører, der ringer op til malmværket, eller hvad så nu det hedder, malmbruddet, og siger, vi skal bruge noget mere jern. Det er fuldstændig enkelt at have styr på det, de fleste gange. Så er der de der grossister, distributører. Vil vi have sådan en, eller vil vi bare sælge direkte ud til kunden? Det skal vi have styr på. Det der foregår for os, og så ned af floden, ned mod kunden, der skal vi tage stilling til, hvordan skal vores markedsføring være? Handler I tit med NovoScience? Ikke direkte. Men I handler med dem hver eneste dag. Fordi hver eneste gang, I bruger tandpasta, hver eneste gang, I bruger vaskepulver, hver eneste gang, I spiser marmelade, så er der enzymer I fra NovoScience. Eller en af de andre. Men NovoScience har for nogle år siden indrykket avisannoncer og fjernsynsannoncer. For at gøre opmærksom på, at de var der. Det virker da tumpe. Hvis man ikke kan handle med dem. Nogle af jer har sådan en computer uden æble på. Hvis nu man har sådan en computer uden æble på, og det ikke er en Microsoft-computer, så når man kigger ned på den, så står der enten AMD på den, eller også står der Intel. Hvad er forskellen? Hvornår skal man have en Intel-processor, og hvornår skal man have en AMD-processor? I er gamer. Fordi hvis I var gamer, så ville I vide, at AMD-processoren den kan skifte meget, meget hurtigere imellem forskellige processorer, og derfor så er den bedre til at spille spil. Hvorimod Intel-processoren den er god til gentagende processer, det vil sige, når man kan køre Excel, store regneark, så er Intel-processoren helt rigtig. For de fleste af os, der er det hammer lige gyldigt, bare den starter, når man trykker på tændknappen. Men Intel har der tænkt over, hvordan sørger vi for, at dem der, de synes, at det der står Intel Inside, at det er godt. Og så har de jo forsøgt at få styr på processen nedad. Normalt vil det være sådan, at når nu vi har en vare, der producerer færdig ved vores leverandør, så laver de en kvalitetskontrol, eller vi laver en kvalitetskontrol, når den kommer ind på vores lager også, så lægger vi den på lager, så transporterer vi den hen til vores modtagelse, laver en kvalitetskontrol en gang til, lægger den på lager, når vi har lavet noget ved den, og så sender vi den ud til modtageren, og så tager de varen i brug. Det vil sige, at vi har en hel masse energi, vi bruger på at have ting til at lægge på lager, og når vi har ting til at lægge på lager et stykke tid, så tager vi dem i brug. Men vi har altid et sikkerhedslager, så vi er sikre på, at når jeg mangler en komponent, så kan jeg gå ud på lager og hente den. Folkemundsfabrikker, det er nogle grimme nogen. De kører just in time. Folkevognsfabrikkerne. Volkswagen. Når nu man har sådan en bil, der kommer kørende hen ad produktionsbåndet, og den så skal tage et tag, så hvis jeg har bestilt med soltag, så når den robotten vender sig om og tager det næste tag, der ligger i rækken, så er det med hul til soltag. Det skal det jo være, fordi ellers får jeg jo ikke den bil, jeg har bestilt. Så kan jeg jo være ligeglad og så sige, jeg skal bare have en sort. Og så får jeg bare en fra kassen. Men jeg kan også gå ind og så udfylde den der spisesæde. Og så en normal golf koster 350.000, og så når jeg er færdig med spisesæden, så koster den 750.000. Men så får jeg også præcis den golf, jeg vil have. Men så skal jeg også være helt sikker på, at de LED-lygter med laserlys, som jeg har bestilt, at de så monterer i min golf. Og ikke i den næste golf, der kommer i mig. Det her ord, det stammer egentlig fra Japan. Så tankegangen i det, det er, vi skal ikke have alle de der lager. Når man leverer roer til roefabrikken ned på Lolland, så har man slot, timeslot, hvor man må komme ind med sin lastbil fra 7.00 til 7.02. Hvis man ikke holder det kl. 7.00 til 7.02 og sætter kortet i for at få bommen til at gå op, så går bommen bare ikke op.
Så må man vente til næste gang, man har et timeslot, hvor det så er ens tur til at køre ind. Der har de jo en aftale. Deres leverandør, de leverer præcis på det tidspunkt. Det gør så, man siger, at når man kommer ned til den der rofabrik, så holder lastbilerne i kø på vejene udenfor, fordi de er fuldstændig sikre på at overholde deres timeslot. De gider ikke at have nogen lager. Men vil have det ind i takt med, at deres produktion den kører. Men det er jo spørgsmålet om, hvis man er stor nok, så kan man bare sige, at jeg vil have det på den måde der. Og så er det Sanistål, eller hvem det nu er, der skal have lager i stedet for. Ja? Det var det den Toyota, vi opfandt? Eller var det den anden, vi kørte med? Toyota har været med i den der, de har kørt den der. Men Toyota, det er, de er mest kendt for det lignende. Ja, det er den der tænkte på. Og Toyota siger, at de er 98,7% lignende, og de kæmper for at blive 98,8% lignende. Det er bare en ny styringsmetode. Den der, den bliver nogle gange beskrevet i litteraturen som just too late. Fordi den er just in time. Men hvad hvis nu leverandøren ikke kommer med varen? Så har vi ikke noget at producere. Hvis vi er bange for det, så begynder vi lige pludselig at lave sikkerhedslager. Og hvis vi lige pludselig begynder at lave sikkerhedslager, så har vi ikke den der overlænger. Så er vi tilbage i den der. Måske bare med små lager. Så vi skal finde ud af, hvilken tankegang vil vi køre på vores lagerstyring. Vi har en indkøbslogistik, finder ud af, hvor vi køber varen inden. Vi har en produktionslogistik, hvor vi skal styre inden i vores virksomhed. Vi har grossister, vi har detailhandlere for at nå ud til kunden. Hele ledet med grossister og detailhandlere ud til kunden, det er distributionslogistik. Vi skal også styre lager med vores indkøb, vores interne lager med færdig, eller hvad hedder det, halvfabrikata og færdigvarelager. Vi skal styre, hvor meget skal de have på lager ude ved vores distributører. Hvor meget skal der ligge ude i detaljhandlen. Rigtig mange bilforhandlere, de ejer ikke de biler, der står inde i forretningen. Det gør landsdistributøren. Men det gør så også, at når jeg går ind til BMW i Aalborg og siger, at jeg kunne godt tænke mig sådan en i3, og den skal ikke være sort ligesom alle de andre, den skal være lilla. Så siger de, der står en i Kolding. Og så dagen efter, så de transporterer bilen fra Kolding og så til Aalborg. Og så kan jeg få min lilla i3, hvis jeg synes, det var sjovt. Men det der skal vi gerne have styr på. Hvad så, når der er et eller andet, som ikke fungerer? Hvad når bilen den er slidt op? Hvordan kan vi nedbryde bilen, så at der bliver mindst muligt affald ud af sådan en bil? Det skal vi også have styr på, når vi er producent. Det kan også være flasker. Hvordan får vi de der flasker tilbage igen? Hvorfor kan man ikke købe mælk på flaske i Danmark? Det er fordi det der flaskesystem, det vil ganske simpelthen være for dyrt at opbygge en gang til. Så er det nemmere med papkartonerne, som vi bare smider væk. Men de der ting skal vi også forsøge at holde styr på. Vores anskaffelse, produktion, afsætning og forbrug, det er rimelig nemt at holde styr på. Hvordan indsamler vi returvarerne? Hvordan sorterer vi returvarerne? Hvordan finder vi ud af det? Hvad kan vi genbruge? Hvad skal vi brænde? Hvad skal vi betale for at få oplager på en eller anden losseplads? Det skal vi også have styr på. Så vi skal have styr på alle ledene i logistikkæden, frem og tilbage. Det er en god teori. Første gang, I ser 80-20-reglen i praksis. 20% af vores varer, de giver 80% af vores omsætning. Som er mindre tommelfingerregel. Så er der de næste 10%, eller for at sige på en anden måde, de sidste 80% af vores varenumre, de giver de sidste 20% af vores omsætning. Der er nogen, der er endnu grovere, der siger, at de første 20% af vores varer, de giver 120% af vores overskud. Og så de sidste 80% af vores varer, de koster så 20% af overskuddet.
Men den her, der går vi ind og kigger på, jamen, kan vi lave en opstilling, hvor vi kigger på, hvor meget er det, vi binder i de forskellige varer, vi har til det på lager. Det kan enten, som her, være procent af det samlede indkøb. Når det er indkøb, så er det indkøbspriser, vi kigger på. Men det kan også være af vores salgssum. Fordi teorien er også, at 20% af vores varer står faktisk for 80% af det, vi sælger for. Har I styr på, hvilke varer det er, I sælger? Hvis nu man slår op i en avision, hvis man slår op i Axapta, alle de der meget grimme gamle systemer, eller SAP, eller hvad man nu har lyst til at sidde og kigge på sin arbejdsplads, så man trækker sin ABC-analyse og får at vide helt præcist, hvad er det for nogle varer, vi tjener vores penge på. Så man går i debitormodulet, og så får at vide helt præcist, hvad det er for nogle kunder, vi tjener vores penge på. Og man kunne også lave den her på kunder i stedet for. Men her, hvor det er logistik, der er det rent varer, vi går ind og kigger på. Det kommer I til at arbejde med. Men nu skal vi kigge på Wilson. Fordi Wilson, han er en flink fyr. Han har hjulpet os enormt. Han har lavet to formler. Den ene formel, den handler om ordrestørrelse. Og når den handler om ordrestørrelse, så betyder det, hvor meget skal vi købe hjem ad gangen? Under forudsætning af, at vi har jævnt lageraftræk igennem hele året. Har vi ikke det, så har vi problemer med vinterne, men det kan vi måske kigge på på et andet tidspunkt. Handelsvirksomheder, der er det kun ordrestørrelse. Det, der er gældende, det er, når jeg beslutter mig for, at mit lager det skal fyldes, og jeg skal have 100 ind på lager, så får jeg de 100 på én gang og fylder dem ind på lager. Det kunne jeg måske også have i en produktionsvirksomhed, hvor min produktionstid bare var 0, hvis det i teorien eller i praksis kan lade sig gøre. Men ellers, så kigger jeg på, hvor store serier skal jeg lave gangen. Og der ved jeg, at min produktionstid den er større end 0, så den er gældende for produktionsvirksomheder. Hvis nu jeg kigger, så i en almindelig handelsvirksomhed, så på dag nummer 5, så fylder jeg 100 varer ind. Jeg ved derfra, at jeg sætter 5 styk om dagen. Hvis jeg har 100 varer, og jeg sælger 5 om dagen, så går der præcis 20 dage, inden jeg tager den sidste uge på lager. Og da jeg har jævnt lageraftræk, så ved jeg, at det er altid 5 om dagen. Så gør jeg det, at jeg, hver gang jeg får 100 hjem, så tæller jeg lige 15 nedefra, og så lægger jeg en lille gul sæd. Hver gang jeg så kommer til den lille gul sæd, så trykker jeg på knappen og bestiller, for så går der 3 dage, inden jeg får 100 igen. I gamle dage i boghandlen, så nogle gange, når man kom op med bogen, så sad der sådan en lille bogmærk forrest i bogen. Så tog boghandleren det bogmærk ud, og så siger, det tager jeg lige. Og det, der var formålet med det, det var, at han sagde, så skal jeg bestille nogle flere af den her bog. For nu er vi kommet derned til, at nu skal vi bestille nogle nye hjem af dem, eller i hvert fald vurdere det. Når de 20 dage de er gået, så bestiller jeg 100, og der går 20 dage. Det må da være nemt at arbejde med. Men det er nemt at arbejde med. Fordi jeg kan kigge på, hvor mange vil jeg have på lager. Dem jeg vil have på lager, for hver enkelt jeg lægger på lager, der binder jeg flere penge. Kan jeg have andre lageromkostninger end pengebinding? Ronny nikker. Han ved, hvad et lager koster. Hvad koster en lagerbygning? Og så på, hvad du har på lager. Hvis det nu er noget, der skal nedkøles, eller hvad kommer ind, hvad det er. Det er rigtig, rigtig grimt. Eller holdes tørt. Forsikres. Forsikres. Hvorfor skal man forsikre ting, man har på lager? Kunne brænde eller indbrud? Brænde og indbrud? Det er der nogle grimme mennesker, I kender. Jeg var nødvendig. Nå, dernede var roeren, de bruger.
Hvad kan der ske, udover at det kan brænde, når der er indbrud? Hvad kan der så ske med varer? Værdiforringelser. Værdiforringelser. Bliver en kartoffel ved med at være lige stor, hvis den ligger tilstrækkeligt længe? Den tørrer. Når en kartoffel tørrer, så bliver den mindre. Det tørstof, der er i, bliver måske ikke mindre, hvis den bare tørrer. Men hvis den ligger tilstrækkeligt længe, så bliver den mukken eller spire, eller der sker en hel masse grimme ting ved den. Tøj, der ligger for længe ind i forretningen, så står folk og kigger på det og siger, det er det jo sidste års mode. Altså prøv lige, der er ikke ret mange af jer af hankøn, der har lyserøde skjorte. For 20 år siden, der var de rigtig populære. Jeg tror, jeg har brugt mine to gange. Men de bliver ikke solgt mere. Så vi har noget, der hedder ukurans. Og ukurans, det er igen sådan, når vi ikke kan sælge det længere. Når der ikke er behov for det længere. Når varen på en eller anden måde ikke passer til markedet. Tekniske ting. Altså, hvis nu man laver pumper, så hvis nu man forestiller sig, at den rørtype, der passer til pumpen, den en dag ikke længere kunne fås, men så kan man heller ikke sælge den pumpe længere. Så den der ukurans skal vi passe på. Vi skal passe på, at tingene de ikke bare ligger og bliver værdiforringet, fordi altså, madvarer der er lidt fordærvelige på en eller anden måde. Moden kan skifte. Der er en hel masse ting, der gør, at jo mere vi har på lager, jo større risiko er der egentlig for, at vi får et tab på det her. Det kan også være nogen, der bare kører ind i en stabel syltetøjsglas i købmandsforretningen. Det er også et tab. Alternativet til det, det er, at hver gang vi bestiller en vare, så koster det et eller andet for os at bestille varen. Vi bruger energi, vi bruger tid på at bestille varen. Men udover at vi bruger energi, så er der et fragtfirma, der skal have et eller andet. Der er en leverandør, der måske skal have et eller andet leveringsgebyr. Hvis jeg kun bestiller én af gangen, så får jeg et fuldt leveringsgebyr hver eneste gang, jeg bestiller en vare. Hvis nu jeg bestiller 1000 i den samme sætning, eller samme sætning, så kan det blive ud på 1000. Det vil sige, at den her, den vil køre ned, og så vil den nærme sig asymptotisk til 0. Det betyder, at den kommer tættere og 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 tættere, tættere, tættere på. Men den kommer aldrig nogensinde ind helt ned på 0. Men når nu den er under en kvart øre, så kan vi jo ikke se den længere. Men vi ved, at den falder. Hvis nu jeg lægger den der, som er min lagerrente, sammen med min leveringsomkostning, så får jeg min totalomkostning. Der vil man se, når nu man lægger de to sammen, og det er meget, meget nemt. Der, den koster 500, og den koster 8.000, så er det 8.500. Der, den koster 2.000 plus 2.000, det er 4.000. Altså, man tager bare med en hvilken som helst x, og så siger, hvad er den ene y, og hvad er den anden y, og så har man de to til sammen. Så det er også nemt. Der, hvor den der har sit minimum, det er der, hvor vi altid vil købe hjem. Fuldstændig ligegyldigt, hvor mange gange I tegner de to kurver, så vil I komme frem til, at den har sit minimum lige over Norsk Gansbund på dem der. Det Wilson han så har gjort, det er, at han har taget de to og lagt sammen, og så han differentieret dem to gange. Så har han fundet en vandret tangent. Og der, hvor den vandret tangent er, der har han mængden. Så Wilson siger, at i den her situation, der er den optimale mængde 4.000 styk. Men så ved jeg, at jeg skal købe 4.000 af gangen. Hvad hvis nu jeg kun kan købe hele 2.500 pakker? Skal jeg så købe 2.500, eller skal jeg købe 5.000? Hvis nu man kigger på den der gule, er den så stejlest indad til venstre, eller er den stejlest udad til højre? Den stejlest til venstre. Men så vil jeg jo helst bevæge mig herudad, hvis jeg skal bevæge mig. Så hvis jeg er i tvivl, så køb hellere 100 for mig eller 1000 for mig, i stedet for at købe 1000 for lidt.
Det er reglen i Wilsons formel. T totale efterspørgsel som totale logistikomkostninger per tidsenhed. Og kroner per TE står bare for tidsenhed. Tidsenhed, det kan være år, det kan være måned, det kan være dag, sekund. Men normalt vil vi køre per år, fordi det er nemmest. D, demand på engelsk, efterspørgsel. Hvor mange skal vi bruge per år? Mængdeenhed per tidsenhed. Poser, kilo, ton, styk. Ordrestørrelse. Mængdeenhed per ordre. Q. Quantity. Hvad hedder det? Antal styk. Ordrestørrelse. S. Supply cost. Bestillingsomkostninger per ordre. Kroner per ordre. C. Cost. Kostpris per enhed. Og det er så kroner per mængdeenhed, kroner per styk eller kroner per ton. H. Lageromkostning i procent af C. Jeg tror I for interest var taget, og så tog man H i stedet for. Det er det eneste, jeg kan huske på i hvert fald. Procent per år, procent per tidsenhed. Man kunne også tage og gange C og H, og så få CH. Så må det være i kroner per mængdeenhed per tidsenhed, altså kroner per tons per år, hvis man kan køre den hernede. Og så har vi enten Q optimum, eller også Q0. Hvis det er et Q, og så et O, I læser det som, så er det det optimale indkøbsmængde. Og hvis det er Q0, så er det jo fordi, ja, heroppe, have en vandret tangent, som har en hældning på 0. Jeg tror på, at det der, det er et O. Det er i hvert fald et O, jeg har skrevet. Så derfor så er det Q optimum. Det er den mængde, vi gerne vil købe. Det kan vi. Fordi Wilson siger til os, 2 gange efterspørgselen gange supply cost, dividerer med kostprisen per styk gange lageren. Det tager vi kvadratroden af. Og når vi har gjort det, så ved vi helt præcis, hvor mange skal vi købe gange. Det er jo nemt. Man kan lave det som tabelløsning. Og her er jeg svine heldig. Fordi kan I huske, hvad jeg påstod herhenne? Hvad var afgørende for det punkt der? Det var lige over skæring på det der. Så når jeg hopper ned til den her, så der, hvor de to de er præcis lige store, der har jeg også den laveste omkostning i alt. Men hvad hvis nu det her var 3.884 styk, der var det optimale. Så skulle jeg til at lave en tabel, hvor jeg maksimalt har trin på 2. Det er jo godt nok blive en lang tabel. Men Excel er ligeglad. Altså, Excel har plads nok. Så I kan godt gøre det. Men i stedet for at lave den her, så var det da meget, meget nemmere, at vi bare sætter ind i den der. Og så får det præcist med det samme. Så kan vi regne T ud, fordi T består dels af min ordreomkostning, som var faldende, og så min lageromkostning, som var stigende. Når jeg kender min mængde, så hvis jeg tager efterspørgselen per år, og dividerer med indkøbsmængden per gang, det må jo give antal gange, jeg skal købe hjem i løbet af et år. Det ganger jeg med supply cost. Men det må jo betyde, antal gange, jeg køber hjem, gange det, det koster at købe hjem. Det må være den årlige omkostning for at købe varer hjem. Herover, det jeg køber hjem per gang, det dividerer jeg med 2. Det er det, jeg gennemsnit har på lager altid. For hvis jeg hver 20. dag har 100, og så 20 dage senere har 0,
så har jeg gennemsnit 50 på lager. Så indkøbsmængden lige her med 2, det er den gennemsnitlige lagerstørrelse. Gange med kostprisen per styk, gange med lageren. Så har jeg, hvad er mine lageromkostninger? Hvad koster det at have ting på lager? Vi vil have et eksempel. Jeg slukker lige for den der. Der var engang, man havde sådan nogle kontakter. Når man trykker på den ene ende af dem, så bliver de tændt, og når man trykker på den anden ende, så slukker de igen. Det ville være helt fantastisk, hvis man kunne genindføre dem. Jeg har en vare, hvor jeg har en efterspørgsel per år på 200.000 styk. Jeg har en bestillingsomkostning per ordre på 800 kroner. Jeg har en indkøbspris per enhed på 400 kroner. Jeg har en lagerrente på 20%. Og det var en stykke per år. Hvor meget koster det mig optimalt at holde lager? Eller at købe varerne hjem og have dem på lager? For at løse det, så er trin 1. Det er, at vi beregner Q optimum. Hvordan gør vi det? Jeg kan godt hjælpe, hvis der er nogen, der er svært at huske. 2 gange D gange S dividerer med C gange K og så en kvadratrod. Hvad gør det? Vi siger jo 2 gange D var 200.000. S var 800. KVROD på dansk. SKROT på engelsk. Altså KVROD og så parentes begyndt. Så har man kvadratrod på i eksempel. Det er SQ på engelsk. Det er SQRT. KVROD skriver man i eksempel. Så skulle du meget gerne komme frem og sige, at den kender formen. C er 400
gange 0,20. Men hvad vil I bruge Excel til? Molde string. Men det er hovedregningen til videre. Så står der 200. Og så står der 1. Og så sparer vi 2 nuller. Og så skal vi gange det med 5. Så står der 5. Nej, 5. Og så 5.000 gange 800. Det er 40. Og så er det 1, 2, 3, 4, 5. Der står 4 millioner. Og så hvis vi tager kvadratroden af 4 millioner, så står der 2, og så skal vi have 1. Så kan det godt være, at vi skal bruge til. Jeg tjekker lige. Hovedregning er bedre. Ja, det giver 2.000. Det giver 2.000. Nå, så er det jo rigtigt. Det kan godt være, at man i Excel skal have nogle parenteser. Så der skal parentes rundt om der, der skal parentes rundt om der. Og så skal der jo en parentes rundt om det der, inden man tager på ret. Hvis nu vi starter med at sætte en parentes rundt om det der i Excel, hvert led, sådan at I har tæller og nævner for sig, så sætter en parentes rundt om det hele, og så er det uden for den parentes, I skriver KB ud, så får I 2.000. Så er det, du har en forkert sprog med 90% sandsynlighed. Så er det sprog, så skriver du KB rundt i stedet for. Det synes jeg prøv lige en tom tælle. Det er det bruger jeg ikke meget som en. Ellers så vil jeg tage hele parentesen der, så opløft til en halv del af tænks. Hvad kan vi stille der vores parentesen? Ja, ja. Det må jo ind og med parentesen, så et eller andet med argumenter. Eller også har du et semikoler, hvor der ikke skal være semikoler, eller sådan et eller andet mærkeligt. Hvad var omkostningen ved det her? Hvor meget kostede det? Vi tog Q og D, nej, wow, D og dividerer med Q. Det gange vi med S, fordi det her, det var indkøbsomkostningen. Dertil der lagde vi indkøbsmængden per gang, dividerer med 2, det er det gennemsnitlige lager. Det gange vi med C, og så gange vi det med H. Dividerer med 2.000 gange med
800 plus 2.000 dividerer med 2 gange med 400 gange med 0,20. Q, var det 2.000? 200.000 dividerer med 2.000, så først væk med dem, der er væk med 3, så står der 100 gange 800. Det er 8. Og så 4 nuller. 2.000 divideret med 2, det er 1.000. Gange 400. Det er 400.000. Divideret med 5. Når jeg er gange med 0,2. Det er 80.000. Er 80.000 lige med 80.000? Så er det rigtigt nok. Så skal der stå 160.000 her. For hvis de to led ikke var ens, så var min indkøb og min lageromkostning jo ikke lige stor. Og så var jeg jo ikke i skæringspunkt. Så derfor vil jeg normalt, når jeg beregner det her, så vil jeg gå ind og regne ud led for led, for at se efter, om de er lige store. Kunne vi ikke lige for sjov skyld en arstreger, for jeg synes lige, det går en lille smule galt for mig. Kan det ikke lige lave den samme beregning bare med enhederne, så vi er lige sikre på, at vi har enhederne på de 80.000 og de 80.000? Jo. Ellers er det pære bananer, vi er sammen. Og det burde være det samme, men jeg har lige en lille enhedsfejl. Jeg prøver ikke at tage tallene igen på vores, men det er bare ikke større, men det må sgu ikke gerne. Jamen, jeg vil gerne have det med for at vise, hvordan det skal være. Hvis nu jeg tager her, styk og styk, de forsvinder, så har jeg ordre nedenunder, og jeg har ordre herover. De forsvinder også med hinanden. Så har jeg kroner, som jeg bliver herover, inden for kroner herover. Når jeg har den, så lægger jeg dertil 2.000 styk. Jeg ordrer, dividerer med 2 gange med 400 kroner per styk gange med 0,20 per år. Nå, det er nok der, hvor og så har den, så forsvinder den styk med den styk. Og så har jeg hernede egentlig også den der til at tage den der væk. Så når jeg til sidst i den her også har kroner per år. Ja, den der order, det order derude, der er lige... Toren kunne ikke se, at det skulle være en order bagved. Ja, det skal være 20% per år. Per år, ja, den er rigtig god. Men det er mere den der to ordre. Den kan jeg ikke lige gennemskue, hvor der kommer fra, men det accepterer jeg. Der er heller ikke noget argument for den. Men altså, hvad hedder det? Så er det bare 2.000 styk, jeg køber hjem der. Ja. Jeg vil ikke mene, at computeren er til 80.000 for men det skal være stykke på, så skal den også være stykke på. 80.000 for men så ikke fordi, der et eller andet sted mangler nogle parenteser? Nej,
Der burde ikke være nødvendigt at have nogle parenteser. Der er 2.000 divideret med 2 gange 400 gange 0,2. De der lager koster, er det så, hvad man forventer, at det koster at drive lager, eller hvad? Det er, hvad man forventer, det koster at drive lager, og have pengene bundet i lager, og have tab på lager. Ja, okay. Og have lagerbygninger. Undskyld. Det er rigtigt. Det er min okay. Man kan godt spørge dig ud til dit form. Hvis ikke 0,20 er med, så er der problem. Man kan jo bare ikke lige meget, om man laver med 2 stykker regnstykker og 1 regnstykker. Det er bare det. Så kan jeg gå hernede, så kan jeg bare give 2 stykker. Ja. Og lave en for indkøb, en for lager. Så det var fordi, jeg sagde, at det var Nej, det var ikke det samme eksempel, jeg havde der. Men den er kun i heropstillet også. Hvad hvis nu jeg tager og siger, nu i stedet for at købe dem hjem, så vil jeg gerne producere dem. Når jeg producerer, så har jeg den der kæmpe store ulempe, at jeg kan faktisk kun lave 20 om dagen. Det vil sige, for at lave 100 styk, så går det faktisk 5 dage. Så hvis jeg skal have 100 styk på lager i teorien på dag nummer 5, så begynder jeg på dag nummer 1 at lave 20 om dagen. Så vil jeg på dag nummer 5 have 100 på lager. Men jeg begynder jo ikke sådan, at jeg har 5 dage til at producere, hvor jeg har nogen fra det gamle hold til på lager. Jeg begynder jo at producere, sådan at jeg kan tage 5 om dagen ud og sælge. Så når der går 5 dage, så har jeg produceret 100, men jeg har solgt 5 gange 5, nemlig 25, så er jeg kun 75 på lager. Så går der 15 dage mere, hvor jeg sætter 5 om dagen, så på dag nummer 20, så har jeg 0 styk på lager. Så begynder jeg at producere 5 om dagen, det var 5 dage. Jeg har 75 på lager, og jeg bruger dem hen over de næste 15 dage. Det var lidt mere besværligt. Fordi så skal vi lige pludselig tage hensyn til, at der rent faktisk er det areal der, vi også skal regne med. Wilson, han er en flink fyr. Så Wilson, han siger, jamen det er jo egentlig lidt det samme, at jo større seriestørrelse vi har, jo flere har vi til at lægge på lager. Men samtidig, så er omstillingsomkostningerne for at stille maskinerne om, og alt hvad der er andre omkostninger for at starte produktionen af en serie, jo flere vi producerer gangen, jo lavere bliver det per enhed. Der hvor de to de skærer hinanden, der vil totalomkostningen altid have sit minimum. Totalomkostningen er igen fladere ud mod højre, end den er ind mod venstre. Så det vi egentlig gør, det er, at vi finder formlen for totalomkostningen, så differentierer vi 2 gange, så vi finder den vandret hældning. Eller også så siger vi bare, at vi bruger Wilsons formel, for Wilsons formel vil fortælle os præcis, hvor mange vi skal lave. Så langt, så godt. Vi hopper lige en tak videre. T, totale omkostninger per tidsenhed, det er jo det samme. Hvad koster det at have logistikken til at køre per år, per måned? Så er det efterspørgsel per tidsenhed. Det er jo også det samme. Hvor mange skal vi bruge? Så er der P, produktion per tidsenhed. Hvor mange kan vi producere per år? Hvis nu vi kun kan producere lige præcis det, vi skal bruge, så er det jo fint. Men mange gange så har vi en overskudskapacitet.
Hvor meget er den overskudskapacitet, så vi kan beslutte os for, hvor længe skal maskinerne holde stille ad gangen? Q står nu for seriestørrelse i stedet for ordrestørrelse. Stadigvæk, hvad hedder det, kvantum på engelsk. S i stedet for supply cost, så er det serial cost, serieomkostninger. C, kostpris per enhed, H, lageromkostning i procent af C, H, lageromkostning i kroner, nemlig C gange H, og Q, optimum, optimal seriestørrelse. Wilson, den meget, meget flinke mand, han siger, det er faktisk det samme. Det eneste, vi skal huske at ændre, det er, at vi skal lige tage hensyn til, at vi skal have P divideret med P minus D. Fordi den her produktionskapacitet, hvor hurtigt kan vi fylde ind på lageret, det påvirker den der trekant med de stiplede linjer, hvor stort arealet den bliver. Jo hurtigere vi kan fylde ind på lageret, jo mindre bliver det her. Fordi vi så kommer til at dividere med et større tal. Man kan omskrive den til det her også. Men lad os lige bare fastholde den der. Og så sige, den ser meget fornuftig ud. Måske. Man kan lave en tabelløsning igen. Men risikoen her er ligesom med alle andre tabelløsninger, at vi rammer nogle forkerte antal. Fordi det ikke er et pænt antal. Jeg har selvfølgelig det eksempel, jeg har her, der er jo sørget for, at præcis 500 skal vi lave gangen, for så giver det 6.000. 6.000 er lige med 12.000. Men det kunne lige så være 489,7. Og så var det svært. For det kunne jo være liter, så behøver det jo ikke at være et helt tal. Totalomkostningen. Der gør vi det samme. Men da det her det er uden for kvadratrunden og uden for differentieringen og alt muligt, så leder bare vinklen, så det er p minus d divideret med p, hvor det før var p divideret med p minus d, vi skulle have. Så langt, så godt. Vi tager lige om jukker den der. Og så siger vi, vi skal næsten bruge sammen. Vi har et D på 10.000 styk per år. Vi har en S omstillingsomkostning på 300 kroner. Vi har en C på 200 kroner per styk. Vi har en H, der mærkeligt nok er 20%. Per år. Og så har vi en P, der er på 25.000 styk per år. Igen her kunne det jo være fristende at starte med at beregne den optimale mængde. To
gange D gange S divideret med C gange H gange P divideret med P minus D. Når nu I kommer hen i januar måned, så kommer der nogle flinke mennesker, der siger, ham der Brian, han kan ikke stole på. Han har ikke lært jer noget som helst. Men hvis nu I kommer på vores kursus, så i løbet af en weekend, så har I lært alt i hele verden. De vil henvende sig til jer. Jeg ved ikke, hvordan de gør det, men lige pludselig så har I hørt om det. I et år, der havde de i deres bog fået tegnet en form sådan der. Og herre Gud om stregning og helt ting. Betyder det noget? Ja, det betyder faktisk rigtig, rigtig meget. Stregen skal gå helt henover. Den der. Hvad er det for nogle folk, du snakker om? Dengang der hed de kompletkurser. Kompletkurser, de kommer. Og hvad hedder det der, hvor hvad hedder det, folk de plejer at være nemmest at fange, det er, at først så kommer de og siger, Rie, hun har ikke lært jer noget som helst. Og så der nogen siger sådan, det er rigtigt. Så siger de, hvis nu vi kommer på vores weekendkurs, så skal vi bestå statistik. I gamle dage tog BDO og købt dem til at komme på weekend, så de jo sikre på alle deres, de bestod statistik. Det var dengang, der var 80% dumme i statistik. Det er der ikke mere. Så. Det sagde, at der var ikke nogen, der dumte på dem. Jeg er ikke på hende, så. Nu er det jo svært at sige, at vi har kun kørt den nye ordning siden 2008-2009 stykker. Så det, at der ikke er dumpet nogen endnu, det er jo ikke ens betydende med, at der ikke er nogen, der dumper i statistik. Så det er svært at sige. Det går ind. Rige er ikke så meget for andringer. Så hvad havde det sagt? Jeg tror ikke, hun laver om i år. Hvem er det? Jeg er lige en. Og rigtig tjener. To gange 10.000 gange med 300. Dividere med 200. Gange 0,20. Gange. Og så gider jeg altså ikke at skrive det helt. Så jeg skriver bare herhen, 25 divideret med 25 minus 10, der har jeg allerede for godt 3 nuller væk. Men hvis... Jeg skal give det samme, hvad enten du bruger den ene form eller den anden form. Jeg bruger bare den første form. Fordi det er den, jeg kan huske. I må gerne have lov til at skrive 3 nuller der, det har bare ikke plads til det. Og det giver præcis det samme i det led, om jeg forkorter 3 nuller væk. Når nu jeg tager den, så gider jeg ikke regne i hovedet, selvom man egentlig godt kan. Jeg konstaterer bare, at det skal ikke give 500. Så kan vi begynde at regne med T. Og T der var Q dividerer. Nej. D dividerer med Q gange med S gange med P minus D dividerer med P plus. Og så er det Q dividerer med 2 gange Ja, det er det rent røv, det jeg siger. Men... plus Q dividerer med 2 gange C gange H gange P minus P dividerer med P. Så har jeg godt nok byttet ledende i forhold til det, der står i jeres. Men hvis I
kigger i forhold til plusset, så er ledene præcis det samme. Det her kan jeg også skrive som 10.000 dividerer med 500. Det er 20 gange, jeg skal købe hjem. Det skal jeg gange med 300. Plus 500 dividerer med 2. Gange med 200. Gange med 0,2. Gange med 25.000 minus 10.000 dividerer med 25.000. Eller forkort nullerne væk, hvad man nu har lyst til. 20 gange 300. 6.000 plus 500 dividerer med 5, det er 100 gange 100, det er 10.000. Gange, der står der 3 femtedele. 3 femtedele gange 10.000, det er 6.000. Og her kan man også sætte enheder på, og så få det til at passe. Fordi det eneste, vi har gjort, det var, at vi tog det her ekstra led. Og det er et stykke per år, stykke per år, stykke per år. Så den, de forkorter sig selv væk. Så hvad mener du, enheden bliver? Hvad siger du? Så hvad mener du, enheden bliver nu? Fordi jeg tror, vi fik den forkerte enhed på de sidste. Vi får kroner per år. Det kan jeg ikke lige få ind med hovedet, at det bliver kroner per år. Fordi hvis du vil have 10.000 stykker om året, ja. Det koster 200 kroner stykket. Ja. Og så du siger, at du kun skal bruge 12.000 kroner per år. Ja. Så har du fået en voldsom discount. Nej. Jeg har overhovedet slet ikke noget, hvad hedder det, varepris med i det her. Nå, så det er lagerpris udelukket. Det er lagerpris. Ah, tjek, den er taget ud, prisen der. Ja. Det her, det er kun lagerpriskostningen. Og ja, så er det forrentningen af, ja. Der er forrentning på kun. Ja. Forrentning af lager- og indkøbsomkostning. Yes. Den anden tager vi med lige om lidt. Ja, til likviditetsbudget. Er det allerede den tid? Nu skal I bare høre her. Inden i Moodle, der ligger der sådan en træls lille Word-dokument. Det der træls lille Word-dokument, det starter med en ABC-analyse. Prøv at springe den over. I første omgang, så hvis det er sådan, I er hurtige, så tager I bare den også. Men ellers, så er der en opgave 2. Det er sjovt nok en ordreomkostning. I skal beregne først optimal ordrestørrelse, og så ordreomkostning. Så er der et spørgsmål 3, eller en opgave 3. Det er en produktionsvirksomhed. Og så hvis jeg husker rigtigt, så er opgave 4. Nej, det er produktionsvirksomheden. Så er der 2 ordreberegninger. Prøv opgave 2, og så opgave 4. Og så hvis I har tid til dem, så giver jeg bare i kast med opgave 1. Den hedder logistikopgaver, ja. 2 og 4. Og hvis I har tid, så opgave 1, og I må gerne kigge på opgave 3 også. Og da vi jo skal have 10 minutters pause også, så passer det, hvis nu at vi starter herinde, når klokken den er kvart i,